Det er folkens, altså der. Emil og jeg er ikke sammen. Jeg dør. Emil er lige her. Emil, hjælp mig. Vi er jo gode venner. Og vi spiller War mod hinanden. Igen. Er du blå? Nej. Er du rød? Ja. Sådan, så er vi sammen. Så spiller vi sammen her. Emil, det vidste jeg for hele tiden. Det vidste jeg, fordi da vi startede. Jeg gider. Jo. Gjorde du bare ikke. Det hørte jeg ikke. Det var også godt. Jeg ved godt, du sagde sig stille. Nej. Så klog er jeg da heller ikke. Men så klog er jeg heller ikke. Jeg vil faktisk lade det køre. Min sniper. Jeg kender ikke noget til ordet klog. Emil, min sniper, den gider ikke at sigte. Nu skal jeg bruge den. You are now level 24. Emil, nu bruger jeg min skyder, jeg kalder for en magnum. Magnum. Det er det samme som jeg kalder Desert Eagle. Desert Ergo. Det er også det hedder. Jeg er ligeglad. Ej, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg altså, det hedder en... Se, hey. Prøv at se her. Herude, ikke? Her, hvor jeg viser pilen nu. Nej, lige. Derude, ikke? Der kan du se kills. 9. Deaths. 1. Woo! Level 29. Emil, hvor meget XP mangler du? Cirka. 20.000. 20.500 cirka. Så er det vel 30. Det her, det lyder måske lidt mærkeligt, men der er ikke super lang tid i forhold til, hvor meget du egentlig har tjent til al den tid. Der er ikke så meget XP. Du mangler. Gå nu væk fra mit sted, mand. De owner os. Det er ikke mit problem. Jo. Jeg tror ikke, jeg vil gå den vej, så. Jeg går den helt anden vej. Hvor de også owner mig. Jeg har kun dræbt 2. En mand ownede lige 3 der. Okay. En mand sagde jeg. Jeg prøvede at own 4. Jeg ownede 9. Ja, hvorfor gider min... Hvad? Min sniper, den gider ikke at sigte. Du skal bare slå. Ja, ikke en, jeg skyder om i hovedet. Der er en, der kan stave til fuck. FUK. LOL, ham der hoppede ind og bare skød mig, ikke? Han dræbte. Altså ham dem i buen. Ja, han hoppede bare ind. Jamen Emil, jeg dræbte ham, og jeg døde også ham. Nu bliver jeg blind. Det var et dårligt tidspunkt at bruge flashbang. Ja. Mega dårligt. Det virkede kun i 2 sekunder. Hvad skal Styrke. til dem. Hvad skal vi nu spille? Vi skal spille Team Deathmatch igen. Men denne gang, der vil jeg altså gerne have en rullegun. Jeg skylder ikke noget mere. Emil, du måtte være feminin. Og Oliver, han kan ikke lide mine øjne. Det forstår jeg ikke. Det er det klogeste øjne ever. Jeg kan godt forstå. Hvad? Jeg kan godt forstå, hvorfor jeg ikke kan lide den. Hvorfor? Du ligner en eller anden, der har mistet hjernen halvdelen. Det har jeg også i Minecraft. Mindst halvdelen. Det har jeg også i Minecraft. I got to time and got. Glæder mig virkelig til at få en diamantsko. Hvorfor? Ja. En Desert Eagle, eller hvad? Ja. En Desert Eagle, eller noget. Emil, vi er ikke sammen. Jo, vi er. Desert Eile. Emil, vi er sammen. Det er jeg godt Er til. du dum? Og lidt står og holder shift og skyder efter en. Du har hjernen lige på dig. Du sigter på mig. Og jeg skyder på dig. Jeg død.
Jeg fik en. Jeg fik også en. Hallo, hvorfor er det ikke sådan, der står Emil 24 mil, draw the first kill, og så får man 800 XP. Det synes jeg vil være meget bedre. Det kunne virkelig, det vil være dejligt. Ej, jeg synes, det er måske lidt meget. Bare 100 XP. Det der er rimelig godt alligevel. Ja, men stadigvæk. Og Emil, der er en eller anden med armor. Er han fra vores hold? Nej, han er på vores Anos fjende. Og han har en crash bow. Jeg kan ikke lide ham. Jeg ved, han er ond. Bam. Olli, vi har et mega godt sted at stå. Der hvor jeg ownede 8 uden at dø en gang. Ej, Emil, jeg skød efter en eller anden, ikke? Skød. Ja, og det var, jeg skød efter en eller anden. Og så, det var slet ikke ham, jeg ville ramme, vel? Ja. Og så ramte jeg en eller anden, der stod ved siden af. Så må din sniper virkelig være dårlig. Nej, jeg bruger ikke sniper, jeg bruger min AK-47. Så kan jeg bedre forstå det. Hvis det var en sniper, så må den være mega dårlig. Så må den være en træsniper. En træsniper, den er rigtig skæv. Det er derfor jeg siger det. Au! Ej, lad nu være med at dræbe mig. Det er ikke sjovt. Jeg synes den der crash bow, den er rigtig populær. Den er for populær faktisk. Jeg kan bedre lide skål. Der er en med diamond armor. What? Hvor på vores hold? Nej, på deres. Det er nok det der super armor. Det er jo virkelig godt. Der var en, der skød mig med en bue, og så døde jeg, og så da jeg spawnede igen, så døde jeg igen af den der pil, der så eksploderede. Jeg hader det. Bang. Ej, jeg kan ikke se noget. Nu skyder jeg bare. Oplæn, så jeg parerer. Der var en, der skød mig. Jeg blev skudt af en bue. Så døde. Jeg hader seriøst det der. Og jeg fik en, der bare var blind. Nå, han er på vores hold. Hvem skal man skyde? Dem der. Au. 2 liv tilbage. Au. Jeg nåede ikke at gå i dækning. Der er en bue. Der er en pil. Ej, jeg var... Emil, hvad spiller du overhovedet mere på Hypixel? Ja. Jeg spillede i går med Daniel. Når skal vi spille Mineplex? Jamen, vi skal lige til at spille Infect. Det er lige meget. Nej, jeg spiller Infect. Okay. Men jeg går ind på Hypixel, folkens. Og indtil da... Men er du ikke Mineplex? Det sagde jeg også. Nej, du sagde... Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Men ja. Jeg tror ikke helt, jeg vil stoppe endnu. Selvfølgelig vil du ikke. Nej, det vil jeg ikke. Jeg tror, jeg stopper ind på Mineplex. Jeg kommer ind nu. Men Emil, jeg er i lobby 1. Det er lige meget. Jeg er også i lobby 1. Men jeg tror, vi skal starte med at stå op på bogstaverne ved survival. Og så... Okay, så siger vi rigtig mange tak for, at I så med der. Hej, Olli. Ej. Nice snemand. Jeg har en gun. Ja, du har også en snemand. En paintball gun. Prøv lige at kigge på det hele. Nå. Men Olli, kommer du her? Jeg kan ikke. Jamen, du skal hoppe på ud. Du skal være på det der U. Du skal gå efter ud. Du skal gå efter det der U her. Det ved jeg er ikke dum. Men tusind tak fordi så jeg håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide videoen, så giv et like. Ja, Emil, jeg er oppe. Så må I gerne subscribe.